Helt galt. Måske en centimeter til højre. Jeg kan høre det. Kan du høre det? Jo. Ej, der er stadig flæk i den. Ja, den arbejder stadigvæk. Den er ikke færdig med at flække ned igen. Lad være at slå for mig. Eller tage rækken ind og gå tilbage, tror jeg. Kæft, den flækker flot. Der kom den. Væk med tæerne. Der kom den simpelthen. Kun den, der går foran, kan se, hvor han træder. Mine damer og